Velkommen til Byens Rens i Lyngby. Mit navn er Ricky, og det er mig, der ejer Byens Rens og har overtaget det fra september 2025. Som I nok har lagt mærke til, så er der sket mange forandringer hernede, og jeg er rigtig glad for at kunne fortælle jer om en ny forandring, et nyt tiltag, som skal gøre det endnu nemmere og mere tilgængeligt at kunne aflevere rensetøj hernede. Men først og fremmest så vil jeg gerne takke, fordi I støtter op omkring renseriet, og jeg håber på, at I vil blive ved med det og tage et godt imod det nye initiativ her. Det nye er faktisk en verdensnyhed i Danmark. Det vil være det første renseri, der som et supplement til den bemandede åbningstid har mulighed for at kunne komme ind 24 timer i døgnet og aflevere rensetøj og hente det igen via en selvbetjeningsautomat. Nu vil jeg gerne prøve kort at vise, hvordan det fungerer, og så håber jeg, at du er nysgerrig og har lyst til at prøve det af, komme herned og se, hvordan det fungerer. Men det første, man gør, det er, at man går hen til døren. Der er en QR-kode på døren. Den scanner man med sin telefon og åbner, og så kommer der en knap frem, hvor man kan trykke åbn døren, og så åbner døren. Så går man hen her til self-service-automaten, scanner den QR-kode, man har på sin telefon, eller taster sit mobilnummer ind. Trykker, at man gerne vil aflevere noget, taster, hvor mange dele man afleverer, og så går man herhen og tager sådan en pose herfra, hvor der er en QR-kode på. Og QR-koden, den scanner man her på scanneren, og så dropper man sin renseordre ned i skakten her. Og that's it. Så får man en sms om, at det er færdigt for rens, og så går man hen til automaten og taster sit telefonnummer, betaler og henter sit tøj ud. Det er sådan den ultra-kort version. Men man skal egentlig bare følge den instruktion, der er på automaterne og på skærmen. Så det betyder, at man kan, når man har lyst, og det passer dig, kan du komme og aflevere det rensetøj og hente det igen. Så jeg håber på, at du har lyst til at prøve det af og komme herned i vores butik i Lyngby. Tusind tak. Ha' en dejlig dag.